Det var en kniv, det er sådan en hø, eller ho, ja, er det nu? Det er en hø. Er det en le? Nej, det er ikke en le. Det er mere en ho. Det er en hø. Ah, fuck, der er mange TTT'er. Ja, men det er vildt stort Trouble in Terrace Town. Så, jeg er inde. Ja. Jeg er bare død, så... What the hell are you sniping me? Jeg ved ikke. Så handler det om, at der er nogen, der er... He was standing there sniping me and on 12 health. Der er nogen, som er, hvad hedder det... som er alle terrorister, ikke? Så er der nogen, der er traitors. Og du skal så finde ud af, hvem der er traitors. Det er jo det, de skal skyde alle dem, der er independent. Jeg tror ikke, at jeg må et eller andet gøjle, for ellers finder jeg spartanrøveren. I'm stuck. Kan du ikke add mig som ven, så? Get poker, you're very suspicious, get in there. Can I have some health, please? Yeah. Hvad for en er talk i den her indstillinger? K. Er det K? Cookie Monster, Cookie Monster, you wanna get in there? Wanna get in the bottom? Yeah, I'm gonna get on the ground. Det er så tur. Fuck, Cookie Monster, don't make your shoot tree. Teambesked. Anvend talekommission X. Okay. Yes. Fucking parrot! Så handler det om at finde ud af, hvem traitorsen er. Check the fucking bar over there! Der er en her, der i hvert fald. Der er en af de her, der er traitors. Fuck you, Rick Astley. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder... Du kan bare finde mig, og det er mig, der er the traitor. Why would you try to hit me? You're innocent, you dumbass. Du kan finde os over rødgrummet flødegamer, så du kan finde mig. Ja, okay. Mange ser med på... Der ser det ikke særlig mange, fordi vi har været 1000 om at finde ud. Der skulle sgu da 67. Det er simpelthen mange i forhold til, hvor meget vi har fucket rundt. Er det dig, der hedder... Wolfen? Ja. Så... Jeg glæder mig til næste runde, til vi også skal være med. Simon Days. Hvis der så står der nede i hjørnet, og man er... hvad hedder det? Hvis der står, man er trader, så kan du se alle andre traders, og så handler det om for jer at slå de andre ihjel, uden at de opdager det. Ja. At det er dig, der er trader, ikke? Ja. And what's problem? Ja, hallo. Der skulle aldrig få den serverskab, Mr. Joy. But why? Har nogen, der lige vil tjekke livestream og se, om vi er overhovedet live, eller om folk kan se os? Det er vi. Man kan godt se dig. Ja. Det er nice. Åh, oh, nej. Nah. Nu fucker mit Half-Life igen. Jeg er i gang med at join, men jeg kommer lige tilbage om 2 sekunder. Okay. I got smoke grenade, guys. Det kunne egentlig være hyggeligt at være trader. Hyggeligt? Ja, hyggeligt at slå alle mulige ihjel. Ja, men man skal jo så gøre det uden at de andre. De andre bliver jo så sammen, ikke? Nå ja. Men så hvis der er en, der kommer til at skyde, ikke? Ja, så går alle på så ham. Så går alle på ham, ikke? Også selvom de ved jo ikke, om han er trader eller hvad han er. Der er helt vildt mange, der bliver slået ihjel herinde lige nu. What? Ow. Why did you throw a grenade? Oh, of course, why'd you throw that? Innocence, yeah, the other didn't throw any grenade. Someone has planted a bomb, I think. I can hear it. Rick Astley, han er en kasse. Doink. Oh god, der var en, der blev slået ihjel der. Så ham her, han er nok traitor. Allah Akbar. Jo. Der er en, der skriver Axel. Shit, hvorhen? There was a bomb. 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 Stream. Shit. Er der? I'm the bomb. Ja, der er. Hey, Cookie Monster is our gaming. I killed the traitor. Der er kun 3 tilbage nu. No, you didn't. Can someone come here and shoot this box, please? Use Cookie. The traitors win. No. Okay, så starter den forfra. Nu er du klar? Nej. Jeg tror, jeg fik et våben. Hvordan skifter man våben? Åh, oh, her er shotgun. Skal jeg fucking rejoin? Lord. Cookie Monster, you have to stop our gaming. Okay, jeg er traitor. I concur. Allah Akbar.
Ja, lad os være med at gøre noget. Jeg skal lige finde ud af, hvem der ellers også er trader. Der er en trader her, next kan jeg se. Next person that yells Allah is being shot. Trunk Funk, let's play together. Who can I trust? Hello? You can trust me. Ja, jeg kan faktisk godt truste ham her. Okay, I'm gonna run with you. Yeah, trust me, yeah. I have very friendly weapon. I have very friendly weapons. Can I have a weapon? Or do you not think so? Okay, we gotta... I should run around with my weapons. Who's dead? To seem trusted. Yeah, two traders. Somebody's dead over here. Three traders. Four traders. Five traders. Vi burde slå dem der ihjel nu. Oh my god. Better safety, sorry. Better safety, sorry. Der har vi den crazy duck. Du er afsløret. Oh my god. Running out of... Running out of ammo. No. I wasn't a traitor. I'm a detective for the world. I'm a traitor. Oh, why would you do that? Why would you do that? Drop the gun. Holster that weapon, soldier. Holster that weapon, soldier. Oh, yeah, figuring no. Yes, sir. No. What's the tape? Let's walk. Traitor. There, God. Grenade. Let's get. Get to that chopper. The mud traitor. Also. Oh my god. Jeg var traitor, men jeg døde. Jeg nåede ikke at få nogen. I don't trust no one. Guys, guys. Back away. Back away. Let me detect some shit, okay? Okay. Indeed, detect some shit. Some shit. Detect. I trust no one. Guns holstered, because I'm not doing this without guns holstered. Okay. Everyone sit in the corner over here, please. Rick. Into the corner. Sit in the corner. Der er ingen, der skriver til dem, der er ingen, der skriver til dem. Jeg ved ikke, hvad man skriver i dem. Kan vi starte med det? Ligesom counter? Nej, det er sgu ikke. Nej, jo, det er. Du er bare død. Ja, bare. Okay, der er to traitors. Rick. Prøv at se, de har fået mobster. Weapon holstered. Ja, der er to traitors. Shoot, three. Two. Du dræber Rick Aston. Han er ikke engang traitor. Det kan jeg se, fordi jeg er traitor. Eller jeg er bare traitor. Alright, back in the corner. Det handler også om for traders, når jeg slår de andre. Ja. I don't trust you, Squagnar. I don't trust you, Squagnar. This man, Pinky. Du skal bare bruge U, så kan du svare ham. Crazy trying to shoot me. Jeg satte min på X, det er nemmere. Did... Criminals, scum. This plan, is falling apart. Planen is falling apart. I mean, if you got that plan, det er meget sjovt, at det er med, at alle snakker. Så vi prøver at snakke i det headset der. Whatever the fuck that name is. Why did you throw your weapon, Kryptonox? 100. That isn't normal to throw your weapons. Somebody's shooting. Jeg sidder bare og ser på den der. Why did you throw your weapon, Kryptonox? 100. Okay, that is not normal. Get the back brakes and clear, people. Let's go. Where is he? I don't. Up top. Up top. Okay. In the dark. Wow. Ow. That's a shame. Couldn't even see him. Hello. Oh my god, W! Oh my god! Oh shit, he's up there. If he wins, I'm gonna laugh. No! Hitman Monkey, han er traitor. Det vil jeg altså ikke sige, fordi jeg holder med ham, ikke? Men... Jeg har ikke helt forstået reglerne endnu. Jamen hvad hedder det? Alle starter med at være ingenting. Preparing står der bare. Så er der nogen, der bliver innocent, og nogen, der bliver traitors, og nogen, der bliver detectives. Traitors skal slå alle andre ihjel, uden at de andre opdager det. Og innocents, de skal jo prøve at finde ud af... Og somebody's shooting me. De, hvad hedder det? Innocent skal jo så finde ud af, hvem der er traitor, ved at se, hvem der starter med at skyde. Men så kan man tit, he's a traitor, shoot him! Og så kan man ligesom få folk til at skyde, ikke? Det er cool. Det er egentlig en nem måde for at være traitor. Traitors win! Yes, det var mig, jeg var traitor. Godt. Okay. Nå.
Oh, jeg starter samme sted som It's før. It's not easy being evil. Hvordan smider man sit våben? Jeg spawner for mig selv. Jamen, det gør man. Så kan man lige finde nogle våben og sådan noget. Jeg har en Uzi. Hey, bjørn. Jeg går til bjørn. Okay, jeg løber rundt med ingen våben nu. Det er en A-scanner. Jeg er detektiv. Du er detektiv, så kan du finde ud af, hvad folk er. Jeg er innocent. Incendiary grenade. Jeg er innocent. Like jeg stoler bare ikke på nogen. Because no one loves you when you're evil. Can you kill Hitman because he sucks at singing? John is a traitor! Oh, calm down. It's evil for him. Ja, jeg er detektiv. So bad. Jeg siger traitor. Jeg er bange for at løbe rundt alene. A truly a treacherous thing if I sing so badly. Og for ældre, der er en, der skød mig. Vi har ikke engang gjort den ude. It's cool, man. I'm holster. I'm holster. Hold your weapons, gentlemen. Stay with the... Yeah, oh. Cookie Monster is refusing. Look at him running around with his gun. Everyone holster the weapon. Okay, jeg har også sat mit våben ned. Good. Help, I'm safe. Captain Chronic? Why are you aiming at me? Two people are dead. I'm not. I don't have a gun on me. I'm not. My gun's holstered. Fuck, vi er mange herover. Alle har bare taget deres fugt med. Så vi skulle blive tætterne ned eller hvad hedder kassen? Hvor er du henne, Axel? Jeg løber rundt udenfor sammen med en milliard mennesker. Jamen det gør jeg også. Jeg er også her et eller andet sted. Problem. Why are you trigger happy? Hvorfor er det, jeg ikke kan droppe? Hvor er kicken? F8. Hvor er kicken? Okay, hvis jeg lige holder min snakkeknap inden, kan du så finde mig? Prøv at gøre det. If he's AFK, just kill him. Hey, Freeman, why are you looking at the detective like that? Kan du se mig? Nej, jeg kan ikke. Du er ikke det samme sted som mig. Jamen, vi står en hel masse mennesker her. Hvor fanden er I så henne? Vi er et andet sted. Jeg står sammen med dem, der snakker. Ja, det er også herovre. De render sådan rundt sådan med... Der står sådan en, der er problem med out of AFK. Honestly, I trust you. I killed the traitor up on the house. Der sidder en derovre. Jeg så ham der. Shooting. It's all your fault, Freeman. Hvordan er det, så jeg dropper? Kugle lidt sætter, Judy, smider du no, den på den? You're welcome. Men du kan også putte det bare holstet ved at trykke 6 og putte dit våben i lommen. Det er herovre, det foregår. Okay, jeg løber. Run! Pinky, der Pinky is shooting, Pinky is shooting. Pinky is shooting. Jeg kan se dig, John. He's at the brown Så kan du finde ud af, hvad jeg er, eller hvad? Jeg har en DNA-scanner. He's up there. Wait. Oh. Ham der, han har en pistol ham der. Ja, det har der fanden. He pointed a gun at me. I just stand up the sign. Skyder du bare. It's a search. Alt i, lad os se. Nå, han var en innocent. Fuck. It wasn't me. Player Pinky, hvorfor man? He's playing the game. Stop getting mad that he's playing the game. Hvad er det her? Hvorfor kan man egentlig bare skyde dem alle sammen? Fordi så bliver du skudt, så tror de jo du er traitor. Yeah. Det er jo det, det handler om. This person was traitor. Oh, nice. This person was traitor, ja. Yeah. Everyone else has the gun up. I'm gonna have my hand. Innocent. Hey, I was sick of why are you wounded? Randino is a traitor. Slayer, why Randino is a traitor. I don't trust everyone anymore. What's your proof? What's your proof? Zagli? I've been called a detective. Oh my god, jeg bruger den forkerte mikrofon. Hvordan kan jeg skifte mikrofon? Okay, lyd? Come on, I'll show you. Guys, usually the traitor don't stay in group, so... Find them. Den bruger min, mit webcams mikrofon. Hvorfor gør den det? They are. Quick, follow me. And I hold some my weapon. Hvorfor bruger den ikke bare, hvad hedder det? Kan jeg ikke lave om på, hvad for en mikrofon den bruger? Det ved jeg sgu ikke. Hallo. Hallo.
Jeg hører det ikke, Axel. Nå, det virker jo fint. Crazy look in your eyes. Like you just murdered someone. What are you say? A hill station? I'm in the shoot the moon. Who's shooting? Alright, one of us is a traitor. And... it's not me. That's why it's all in. Alan is shooting at me. Shooting at me. Up from the house. Shooting. Hvem er det, der skyder? Crazy duck? Traitor. No, I'm not a traitor. Confirm it. Kill the Don't point that gun at me. Don't point that gun at me. I'm nervous. Duck is a traitor. Okay, hit me. I'm not a traitor. Duck. Where's Duck? Lies. Lies. I am a traitor. No, you're just a hitman. I only have a flashlight. I just like the moon. The moon annoys me. Sure, I could. Hitman monkey, do you like kill monkeys for money? Can check my point? No, I get oh my money, like you. You kill what? And a trader, and a trader. I kill you. I'm innocent, I'm innocent, you idiot. You can't. Go ahead, shoot me. Lose I'm your immortal. Karma. Lose that karma of yours. Where? Crush this karma. Go ahead. I'm also innocent. But somebody shot me. You have that DNA scanner on you. Use it. Jeg tror, jeg smed en granat, ikke? Granat, det gør måske ikke. F8. Check me, John. Check me, John, will you? I don't feel too safe without a weapon here. John, de snakker til dig. Det ved jeg godt, men jeg er også lige i gang med at prøve at tjekke ham. Why is Calvin going no help? Then check me after him. You're near death. Let me just take you in the woods and shoot you. No! Fucking traitors, man. I'm innocent. Like a horse with a broken leg. Let's just kill you. No! Oh, let's go! Oh my god! Let's go! Guys, I killed three fucking traitors. Right, right. Can you show us the body? Yeah, of course. Follow me. Okay, we will. Go then, he's a traitor. Pussy, I'm sorry. One body here. Yeah, two are nice. And okay. Let's see if I killed the killed one. The last body is across the map, if you want to walk at that location. I killed the rogue. I have the only gun. I'm the only one with the gun. What are you gonna do? Trunk fungus, ja, han er, hvad hedder det? Ja, det var ham, jeg prøvede, det var ham, vi prøvede at skyde på et tidspunkt. Jeg slog på, så skød han dig. Ja. Hvorfor slog du ham så ikke helt ihjel? Du er jo, du er god. Jeg du vidste det ikke. Jeg vidste sgu det ikke. Nej, jeg var detektiv. Ja. Jeg vidste jo ikke, at han var traitoren. Jamen, han skød jo på mig. Ja, du vidste jo, jeg var innocent. Så må han jo være traitor. Jeg havde ikke flere skud. Nå, havde du heller ikke flere skud. Hvad tager man da? Should we just agree that everyone should lower their weapons? Hvor mange kigger med endda? Det kan jeg lige tjekke. 64. Det er mærkeligt det her. Det er fedt. Where's the traitor? Ja, de er alle sammen lorte mikrofoner, så jeg kan ikke høre, hvad de siger. Åh, jeg kan meget godt høre, hvad de siger. Altså, men det er sådan... Det har sgu det kære, men... Who the fuck is Pinky? What? Okay. Calvin is the traitor, he's hang around people, that's illegal. That's illegal. Sjovt. Okay. Jeg skal finde noget med hemmelig sted. Okay, nej. Nice. Jeg vil gerne være traitor næste gang. Tak. Pinky is the traitor. Hvad er det, Pinky? Jeg vil også gerne være husk, hvis I siger det til mig, så skyder jeg jer. Hvis jeg ikke er det. Pinky is the traitor. Jeg prøver på fire. Hvad så, hvis alle tre blev? Det er ikke helt det, der er så bad. Det ville fandme være fedt. Det kunne være sådan en rimelig... Hey, den er færdig, Axel! Dum. Hvordan bliver man sat i et eller andet? Fuck, et chok. Fucking Pinky is traitor. Pinky is traitor. Pinky is traitor. Try to shoot me. Try to shoot me. Det
Det er ham, der er traitor, det ved vi. Det er ham, der skød os. Ja, han døde der. Ta-da! Good job! Okay, please, sig, at jeg bliver traitor. Jeg vil være traitor. Jeg vil have et våben. Oh, jeg fik en P90. Jeg fik en sniper. Med herre mange skud. Oh my god. Jeg blev detektiv igen. Some fucked up shit is going on here. Where? Hvor er I hen? Where? Jeg har løbet rundt, ja, det vil jeg sammen med alle de andre. Nå. Peter. Peter, er du traitor? Boris. Ej, dog ikke. Ej, jeg bliver brændt her. Det er jo brændt. Okay, der er min fellow detective. En innocent. Wow, Cookie Monster. Un innocent. He's AFK. We're doing him a favor. Trigger happy. Good job. Detective. Oh my god, hvorfor, hvem skyder hinanden, mand? Shooting. Oh my god. Axel, er du? Ouch. Stay the fuck away from me. I will light your ass on fire. You fucking traitor, don't shoot me, idiot. I like you. This guy, I thought you were AFK for a second. Good thing you moved. Funk. Stay the fuck away from me, Freeman. Jeg skød, var du traitor? Jeg var traitor. Station, please. Jeg ved ikke, hvem der skød mig, men jeg prøver. Det var ham, jeg skød. Jeg begyndte at skyde på ham, der skød dig. Nej, nej, I will start shooting you. Funk. Funk. Yeah. Det er sjovt, jeg kan jo se, hvem der er traitor, så jeg kan bare se folk, hvis der bare alle andre ihjel. Nice, baby. Ah, John Detective. Don't ever try to touch me again. Var det ham der overskud? Åh, stay. Stay. Why are you hurt, Pinky? Boo! John, kan du finde ud af, hvem der er med hvem? Nej, det er ikke mit job. Funk! Er du ikke, du er sgu da... Funk! Er du ikke detective? Jo. Men jeg ved ikke, hvordan jeg gør. Det er ikke min skyld, jeg bliver... Fuck, what's that? Der er nogen, der smider granater. What's this guy? Drums! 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 Kill drums! Kill drums, he threw the grenade. Hey, that's Axel. Kill drums, he threw the grenade. Hey. Det er svært at finde nogen, fordi de der navne, de bliver bare med på op, fordi ellers er meget like. Kill drums, where is he? Where is drums? What the, here, he's right. Where? I killed drums, for Christ's sake. Hvad sker der, man? Jeg beder om at få dræbt en, så gør jeg det. Bang, så skal jeg dø. Åh, jeg dræbte den eneste. Oh my god, it's burning, burning fire. So... Mass panic. It's burning fire. Kill Joy. Kill... Why did he throw the grenade? Why did he throw the grenade? Answer my question. Why did he throw the grenade? Så begyndte jeg at skyde den, når jeg slår en. Det var da bare nederen. Det var da nice. Altid, hvis man skal finde drums og dræbe på en bank, så bliver jeg sgu også skudt. Yes, fik en traitor. Fedt nok. Godt nok. Så skal du også bare have de sidste. Nice indeed. Nice indeed. Og vi er tre detektives tilbage. He's shooting an innocent! Shoot him! Shoot him! Murder! Murder! Hey,
Never ever see! I kill a player. Kan I bare dræbe dem alle sammen? Alle dem der har våben. Bare skyde dem alle. Dem der har våben. Jeg tror ikke på ham der skulle ikke Enjoy! Gå ned, Kim! Innocence win. Win. Holy guys, du. Vi fik ham. Jeg skød så bare på alle mulige forskellige. Wow, I fell. I fell and lost a lot of health. Oh, we had a nickel. Nice. Yeah, I'm huge. Fuck, I'm the detective, so I won't follow my rules. So you don't follow my rules, you get dick to the penis. Free man. Shut up, shut up, shut up me while I'm talking. Interrupt you whenever I want. Yeah, innocent. It's a good group. Jeg skal også, jeg er alt for alene. Jeg er alt for meget alene. Jeg bryder mig ikke om det. I am the law. Hvor er du, John John? Åh, oh, ja. Er du straighter? Nej. Er du sikker? Jeg er rimelig sikker. Okay, men jeg står der, hvor vi var alle sammen samlet før. Der står jeg. Jeg står med Cobra. Ouch. Jeg hopper rundt. The crazy dog. I need to do something. Please, no one kill me. Jeg stoler ikke på dig. I'll make sure. Boom, jeg stoler ikke på dig. Yeah. Jamen, så skyd mig. Hvorfor dræbte du en uskyldig? Okay guys, we're gonna play a game. What the fuck are you doing? No, du var uskyldig. Where are you guys? Kryptonix. Nej man, jeg må ikke sige noget. Det er fucking ned. Why? I'm innocent. Answer my question. Du har dummet dig. Shoot him, I dare you. You don't got the balls to shoot him. Jeg smed den, det var meget der indtil der granat, der skadede den hele. No balls, you won't. Stor våben. Er det sådan, at man er uskyldig? Er det sådan der? Stor våben, som man ikke uskyldig. Why you wounded? Chop. Why you wounded Praxis? I didn't have a grenade, trust me! Det var mig, der smed den. Yeah, right. You can shoot me, check my body. Cool, I'm not gonna get mad. Yeah, that's it. Okay, he was not. It's Joe. What? Let's just put him down here. Why you? Pinky, it says Pinky's hey. Crude. I don't trust that. Why? He shot me. Don't shoot anyone. Jeg kunne godt tænke mig at optage noget på et tidspunkt, hvor det ikke er... Der er en, der løber rundt med.